Drengene, yeah. Det var ikke sådan her, det skulle gå. Det var ikke sådan her, det skulle gå. Det var ikke lige planen i hvert fald. Det var ikke planen i hvert fald. Det var slet ikke meningen, det var sådan her, det skulle siges til jer alle sammen derude. Vi vil altid gerne involvere jer så meget i vores liv som muligt. Der var så mange ting, der skulle falde på plads, før vi kunne komme frem og sige det til jer. Og der var nogen, der var hurtigere. Der var nogen, der var lidt hurtigere end os. Den måde, det er blevet fortalt på. Og den måde, som et medie har sagt noget, hvor nogle andre så har taget det og gjort det værre, hvor nogle andre har taget det og gjort det værre, og hvor nogle andre har taget det og gjort det. Det er blevet slemt. Hvad er det, vi snakker om? Vi snakker om, at vi skal flytte. Vi skal flytte. Vi skal ikke bo her i Randers mere. Det er faktisk noget, vi har vidst det sidste. Faktisk nærmest siden vi flyttede ind her. Ja, faktisk. Det er ikke engang løgn. Og der er et hus, som Trier, de har kigget rigtig, rigtig meget på, som er købt nu, og som vi flytter ned i inden for den næste måneds tid. Det er snart. Det er meget snart. Vi glæder os helt sindssygt. Ja, det er ikke bare et normalt hus. Fordi... Det er ikke bare et normalt hus. Men skal vi fortælle det til sidst? Ja, lige præcis. Fordi vi er vildt glade, men der er nogle ting, som vi skal klare først, som gør, at vi lige går ned i mode og lige bliver lidt trist. Ja, vi blev interviewet af en avisartikel, som sådan dækker Syd- og Sønderjylland. Det var en mega fin artikel. Helt sikkert. Det var, hvor at vi fortalte, at vi havde kigget på vores drømmehus for et andet år siden. Og nu flytter vi ind sammen med Alexander. Vi skal skabe noget og content og nyt content. Det bliver mega fedt. Ja, men, vi venter. Det fortæller vi om lidt. Det var en ganske fin artikel og positiv, og vi glæder os til at flytte ind i vores hus. Dagen efter, så kommer BT ud med en artikel, hvor at de skriver noget af det, som vi også sagde i artiklen. Det var noget, de spurgte ind til. Vi kan rigtig godt lide at bo ude på landet, hvor der er isoleret marker rundt omkring. Vi bor lidt i vores egen lille... I regel, hvor man kan gå nøgen rundt i huset, uden nogen de kommer og kigger. Øjehaven. Og det kan vi ikke der, hvor vi bor lige nu. Derfor der vægtede vi meget på. Sådan lidt privat-agtigt. Ja, at vi ligesom kunne være der for os selv. Også fordi vi larmer rigtig meget, når vi optager. Også om natten larmer vi faktisk også rigtig, rigtig meget. Ja. Så vi synes, det var fedt, vi kunne være for os selv. Og jeg har haft problemer før. Faktisk før Trier, de kom ind, så havde jeg slet ikke oplevet problemer som sådan, at der kommer nogen og banker på. Nej. Fordi I var så fornuftige, så har I faktisk ikke rigtig oplevet, at I kommer og banker på derude, fordi I faktisk forstod det efter min sidste video. Og det er kæmpe stor tak for det, det er mega nice. Det har medierne fået fat i. De spurgte også, om YouTubere sådan generelt havde problemer med sådan noget. Og der kunne vi jo bare sige, at ja, vi ved, at Alexander har haft mange problemer med det. Vi har oplevet et par få gange, hvor at se, at det ligesom er gået lidt over grænsen og hen til vores hjem og sådan noget der. Ja. Så det valgte BT at blæse en artikel, eller sådan en overskrift op på, at nu flygter vi fra Anders, vi flygter fra vores vilde fans. Ja. Så med andre ord, så er det simpelthen skrevet ud i alle medier. Næsten, det er eddermame med mange medier. Ja, Ekstrabladet også. Ja, Randers Amtsavis, de er eddermame også. Kæft bare de negative, mand. Ja, jeg hader den her, whatever. Det er en anden snak. De har simpelthen fået blæst op til, at vi hader jer. Ja. Ja. Hvad sker der? Altså, er alle sådan, vi hader jer? Det er det sygeste, jeg nogensinde har hørt. Det gør vi ikke. Jeg kan lige sikkert understrege, det gør vi ikke. Nej. Det er noget, som de har taget og blæst op. Altså, de har brug for de kliks her. Ja. Det er en god gammeldags clickbait. De har simpelthen fået det til at lyde som om, at vi hader jer, for at der er nogen, der går ind og læser artiklen. Når man læser artiklen, så er det ikke lige så slemt, men overskriften er typisk det, som folk bare læser og tænker, når de hader deres fans. Eller de er pisse arrogante. Ja, fordi der har vi fået mange. Vi har fået en masse kommentarer på det, og det er også derfor, vi laver det her. Fordi, 100%. Altså, vi har fået mange kommentarer med, hvorfor hader I jeres fans, og det er sådan, så hvad? Det gør vi bare ikke. Vi hader overhovedet ikke vores fans, så I skal vide, at det er dem, som simpelthen bare har taget det og blæst det op. Og gjort det til noget, som det overhovedet ikke er. Husk, så kan vi lige så godt have lagt i Grønland, så havde vi taget derhen, eller i Randers her, hvor vi bor nu. I et af deres titler, der er simpelthen skrevet, at vi flygter fra Randers for at flygte fra vores fans. Hvis vi flygtede fra vores fans, altså flygtede fra jer, og fordi vi ikke gad at se eller møde jer overhovedet, så har vi ikke fortalt, hvor vi skulle bo henne. Vi skal bo i Aabenraa. Ja. Vi skal bo i Aabenraa. Så ved I det. Vi skal bo i Aabenraa. Måske flygte til et eller andet hemmelig adresse. Eller ja, 100%. Men det er ikke hemmeligt, hvor vi skal bo overhovedet. Vi vil bare stadig ikke have, at folk de kommer til vores hus, fordi det er helt normalt forespørgsel for alle YouTubere i hele verden. Også bare for normale mennesker. Altså, I vil jo heller ikke bryde om, hvis der kommer en fremmed person hen til jeres hus og kigger ind ad vinduerne. Nej. Altså, det er jo normalt, så ja, lige præcis. Så af den grund, der kommer vi stadig til, også fordi vi ved, at der er nogen, der ikke kan holde sig til den her grænse, også fordi vi kommer lidt for tæt på, og det er lidt spændende. Så har vi stadig overvågning, og vi har stadig vagter på det nye sted. Ja, det har vi også nu, så det der er ikke nogen forskel. Men vi ved også godt, at I er kloge nok til ikke at komme på vores adresse, og hallo, prøv at høre. I det nye hus i Aabenraa, lad være med at komme til os. Vi gider ikke. Vi gider virkelig ikke at have det. Men hvis du møder os i Aabenraa, så kom og sig hej, mand. Så kom og sig hej, så får du nogle krammer og autograf på billedet, og whatever. Og kys og sådan. Altid, jo. Eller hvad? Jo. Hvad minder de gang, det? Det er bare for at sige, vi har intet problem med jer overhovedet. Alt er som det altid har været med alle YouTubere. Man vil gerne have privatliv, når man er hjemme, og når man er ude, vil man gerne mødes og sige hej til jer. Selvfølgelig vil man det. Også det er bare, vi flytter adresse nu. Altså, ja, vi flytter. Alt det, der sker, vi flytter for. Det er bare blevet blæst op til, vi hader jer. Ja. Det er sådan. Hvad synes I ærligt talt om det? Må du skrive ud i kommentarerne, hvad I synes om, at medierne de har gjort os til nogle svin over for alle, når vi ikke har gjort en skid. Og det gør så ondt, fordi at vi elsker jer jo. Altså. Præcis, mand! Det... Jeg er frustreret. Men jeg er også pisseglad, fordi vi skal flytte. Vi skal flytte! Ja! Yeah. Yeah.
Det er vores drømmehus, og det er et, vi har kigget på i lang tid. Og det er faktisk med hens, og det er også derfor, jeg ikke forstår, at de får det til, at vi hader jer, fordi vi gør det faktisk for at lave endnu bedre indhold til jer. Det er derfor, vi flytter. Så det bliver det vildeste. Det bliver det vildeste. Det bliver det. Vi kommer til at lave det vildeste indhold. Vi kommer til at lave podcasts, vi kommer til at lave sindssygt indhold, fordi vi har en vores pool, vi har to sauner, vi har jacuzzi, vi har vores egen strand, vi har mega stor have, vi har... Det kunne blive det. Det kunne blive det. Og så, jamen, det er bare så stort, og hvis I gerne vil følge med på det, så kommer der flyttevlogs både på Husi og på Trines vlogging-kanal, så hop over og følg med på begge de kanaler, fordi vi skal flytte, mand, og det er inden for en måned, der kommer de sygeste flyttevlogs. Jeg kan stadigvæk ikke helt forstå det, faktisk. Yeah! Der var bare nogen, der kom hurtigere ud med det. De kom ud med det først. Og de fik det ud på en negativ måde, og vi gør det her 100% for jeres skyld. Selvfølgelig også for vores egen, fordi vi skal bo i et hus med en pool, eller og to køkkener. Ej, det er to køkkener. Og fire toiletter. Vi sidder på toilet samme tid, eller? Det kan vi! Ja, vi kan. Med en gæst. Med en gæst. Vind en dag på toilet med os. Jeg har toilet til det. Men det er bare for at sige nu. Ja, vi flytter til Åbenrå. Vi hader jer overhovedet ikke. Og vi gør det her for at lave det sygeste indhold til jer, og det bliver... Sindssygt. Må jeg godt lige bruge den her lejlighed til at sige en ting? Ja, ja. 1. februar. 1. februar kommer det sygeste her på kanalen klokken 5. Det bliver virkelig. Jeg siger det bare. Det 1. februar. Fredag den 1. februar. Det er noget, jeg virkelig glæder mig længe til at vise til jer alle sammen. Jeg har så mange projekter. I har så mange projekter. Der er så meget, vi gerne vil vise til jer. Og flytningen var en af hemmelighederne. Ja. Som kom ud. På en forkert måde. På en forkert måde. Men det er ude nu. Ja. Og vi glæder os super meget til at flytte. Please lad mig komme til det hus. Please. Men vi elsker jer. Vi elsker jer. Ja, ja, men ja. Man kommer ikke til folks private hjem. Det, man er lige super hadet. Men hvis I mødes i Åbro, kom og sig hej. Så må jeg gerne komme. Vi hader jer ikke. Nej. Vi hader jer ikke. Vi hader jer ikke. Nej. Altså skriv lige, hvad I synes om de der medier, som har fået os til at ligne, at vi hader jer. Er det god stil? Nej. Eller det synes du skal ikke påvirke dem. Er det god stil? Er det god stil? Nej! Så er der jo ikke langt, når vi påvirker dem ikke. Det kan nej, synes jeg ikke. Det er dårlig stil. Men ja. De skal have kliks. Det er klart, folk skal leve. Altså, jeg bruger også nogle gange clickbait titler. Ikke på den måde. Jeg clickbaiter aldrig. Nej. Hvad skal den her video have? Ej, Emil har fandt en pind i sin lasagne her for nylig. Det er sygt nok. Vil du se den? Man kan lægge en pind i din lasagne. Den var i min lasagne. Det er en pind. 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 Kommer en pind i lasagne? Det ved jeg ikke. Der er en, der har haft sidste arbejdsdag eller sådan noget. Vi elsker jer. Vi hader jer. Vi flytter. Vi glæder os. Vi glæder os. Vi glæder os. Der kommer det sygeste indhold. Ja. Ja. Det bliver vanvittigt. Det bliver, det bliver vanvittigt. Vi glæder os bare til at fortælle meget mere omkring huset og omkring projektet og vise det hele til jer. Vi glæder os til at vise huset. Og det er meget, meget start, så følg med, mand. Vi sætter virkelig, virkelig kæmpe stor pris på, at I ser med. Og vi elsker jer. Ja. Jamen, jeg ved ikke, jeg er sådan en par for faktisk, de sætter sig så dårligt lys, det er når vi flytter. Ja. Vi har sagt, vi skal flytte. De havde deres fans. Ja. Hvad? Jamen, der er ikke mere at sige. Se med i næste video. Se forrige video. Så op ind på tid og skal gøre alt det der. Prøv at høre, I ved det godt. Bare Instagram. Like. Nogle billeder. Jeg svarer på alle kommentarerne. Vi ses. Hej.